Man skal ikke forberede sig. Man skal arbejde på tværs af det, der er, og samle sine sanser hen imod noget, som kan blive forenet i en samlet kraft. En energi. Man skal arbejde på tværs af farver, lyde, lys, lugte, følelser, kærlighed, had, savn, glæde, sorg, glæde, varme, lys, sanser, lyd, lys, farver. Der er ikke noget, der er rigtigt, og der er ikke noget, der er forkert. Resultatet er kun det, der opstår. Rejsen er målet i sig selv.